Kom tæt på uddannelserne, oplev studieformen og få en snak med studerende. De første tre dage i marts er U-Days, hvor alle videregående uddannelser i Aarhus slår dørene op. Her kan du få vejledning om uddannelserne, blandt andet af vejlederne på Studievalg Østjylland. U-Days er unik på den måde, at man har et helt katalog af uddannelser, som man kan besøge i alle de her tre dage. Det betyder, at man skal ikke nødvendigvis prioritere en bestemt uddannelse, men man kan faktisk komme ud og besøge 1, 2, 3, 4 uddannelser i løbet af de her dage. I 2011 havde uddannelserne i Aarhus besøg af næsten 10.000 unge. Det kan være svært at vælge mellem de mange tilbud i uddannelsesjunglen. Men netop her er U-Days en stor hjælp. U-Days er i meget høj grad afklarende, fordi det er denne her mulighed for at få udfordret sine forestillinger om uddannelse. Alle de tanker, man har gået og haft, alt det, man måske troede, man kunne gå og tænke sig med, det kan man få justeret, få udfordret ved at møde uddannelserne, de studerende, underviserne og vejlederne i praksis til U-Days. Og når du så efter U-Days stadig er fuld af spørgsmål, er der selvfølgelig også hjælp at hente. Man kan jo gøre flere ting. Man kan gøre det, at man opsøger studievejlederen på studiet igen. Man kan også komme og tale med os her i Studievalg. Måske er der nogle oplevelser på baggrund af ens studievalgs eller studievalg, ens U-Days besøg, som giver anledning til, at man skal kigge på nogle andre typer uddannelser. U-Days kan jo også bruges til at afkræfte, om de uddannelser, man egentlig havde tænkt på, var noget. Så ved man det, og måske skal man sætte sit fokus et andet sted hen.